Erland blev frelst foran tv'et. Han følte en varme strømme igennem sin krop. Det var en lovprist healer fra Pinsekirken på DVD. Bibelen lå parat på bordet, da vi besøgte ham, til sprudlende citater om det, vi lige havde talt om. Første gang jeg oplevede ham, lavede han tryllekunster, men det er en anden historie. Vi lånte hans campingvogn til Roskilde. Bilen overstyrede. Der var mudder overalt, også oppe under undervognen. Troede aldrig, vi kom hele hjem. Erland inviterede også på besøg i Pinsekirken. De var altid gode for en sang. Hver fredag kan I komme. Dørene åbner op kl. 11. Jeg kan godt finde på at gøre det igen. Det var fedt at vågne, åbne for gassen og koge et æg. Nogen siger bare, det ikke er det rigtige Roskilde.